her det er til gengæld fuldstændig beregnet til det. Det er overfladedesinfektion. Det er det, du ser, de går og pifter med rundt omkring i butikkerne, på hoteller og hvor man ellers kommer hen, restauranter osv. Og det kan du jo selvfølgelig også bruge både hjemme hos dig selv, men også måske på din arbejdsplads, eller hvis du driver en eller anden form for virksomhed. Ja, der er vist efterhånden ikke nogen begrænsninger for, hvem der ikke kan bruge det her produkt. Jeg ved det ikke, det er et produkt, der er kommet for at blive. Det fungerer simpelthen ganske simpelt. Du sprayer bare ud på dine materialer, tørrer lynhurtigt over med en klud, og så har du altså desinficeret. Produktet det er bygget op på alkohol, og der er selvfølgelig den alkoholprocent, der i, der skal være for, at det virker desinficerende. Det er godkendt efter alle kunstens regler, og du kan finde det på basicclean.dk. Hej!